Goddag, goddag. Så er jeg igen med en lille, kvæde om en kvinde, som jeg bumpede ind i her til morgen. Nej, hun bumpede sgu nærmere ind i mig, vil jeg sige. Jeg afleverer min datter i skole, og som vi plejer, så får vi et stort kram og farvel kram, og vi vinker til hinanden hele vejen, hvor hun går hen til skoleporten, eller hvad det nu hedder. Men den seance, den plejede vi bare at lave, fordi det kan vi godt lide. Men i dag, der var der, lige så snart hun var begyndt at gå hen mod skoledøren der, så var der en kvinde, der kommer faren hen, mens jeg står og vinker til min datter og siger hej, hej og sådan noget, og sådan nærmest råber, kan du hjælpe mig? Kan du hjælpe mig med min bil? Den kan ikke køre! Altså, ja, hey, rolig nu, jeg er lige i gang med noget her med min datter, du, vent lige lidt. Okay, så vinker jeg til min datter, og vi gør det færdigt. Hun er så gået tilbage til sin bil, finder jeg ud af. Og så kan jeg så se, at det er ikke bilen lige foran mig, men det er tre biler henne. Altså, hun er gået forbi to biler for at komme hen til mig. Og så ved jeg så allerede godt ind i hovedet, hvad problemet er, at de to biler, der holder imellem os, det er selvfølgelig andre kvinder. Ikke? Det er andre kvinder. Dem har hun selvfølgelig bare gået forbi, fordi hun skal jo bruge en mand. Hun kan jo ikke bruge en kvinde til det opgave, hun har tænkt sig, hun skal have løst, vel? Hun ved jo godt, at kvinder, de ikke kan løse nogen opgaver. Af den art i hvert fald, vel? Men af mit gode hjerte, så går jeg selvfølgelig derhen. Og så siger jeg, jamen, jeg kan ikke starte bilen. Prøv at høre, så prøver hun at dreje den hoster lidt, ikke? Og selvfølgelig er batteriet jo så godt som dødt. Og formodentlig har hun haft lamperne tændt om natten eller et eller andet, så batteriet er tømt. Ikke? Så siger jeg til hende, okay, men jeg kan da give dig et skub, og så kan vi se, om vi kan få dig i gang. Ikke? Det var sådan en lille pot, en eller anden, altså sådan en lille konebil, ikke? Sådan en lille bitte lille Peugeot eller sådan et eller andet, hvad ved jeg. Og så, så siger jeg, du skal bare tage koblingen. Skal bare tage koblingen og så bare sætte den i første gear, ikke? Og så drejer du bare nøglen, og jeg var sgu lidt i tvivl om, hvordan man egentlig gør, men jeg mener i hvert fald, at det er en god idé lige at få den lidt i gang, og så kan man håbe på, at når man så slipper koblingen, og så drejer nøglen, så det moment, der er i motoren, det kan få den i gang, ikke? Men jeg går så om bagved og skubber, og den rører så ikke ud af flækken, og siger, men har du taget koblingen på den? Så, koblingen er taget, men du træder på speederen. Det er rigtigt, koblingen er den her over. Okay. Nå, så prøver jeg igen, så går ud og skubber. Jeg fandme ikke få den i gang endnu. Hvad er der galt? Altså, du har jo ikke taget håndbremsen, mand. Nå, håndbremsen. Ned med håndbremsen. Og så får jeg så trillet hende ud på... trillet hende lidt i gang, og hun kan ikke, hun kan ikke få gang i dyret der. Og så kommer der selvfølgelig en anden mand, der springer ind og siger, skal jeg hjælpe? Skal jeg hjælpe? Og så siger, jamen det må du da gerne. Men jeg synes, vi skulle skubbe hende over på den der parkeringsplads der, så må hun skulle ringe efter hjælp. Jeg har altså ikke tid til at stå her og lege faldgræder for nogen dame, vel? Ja, det var han enig med mig i. Han havde også noget, han skulle se til, ikke? Så vi fik skubbet hende derover. Og så sagde jeg bare bye bye, og så må hun skulle klare sig selv, ikke? Men... Altså, kvinder er hjælpeløse. Det er jo helt vildt, altså. Det er jo helt vildt. Hun ved ikke, hvad der er kobling, og hun ved ikke, hvad der er håndbremser, og smæk hammerne forvirret, og render rundt. I har brug for hjælp nu! Der er en mand! Der er en mand derovre! Skynd mig at løbe hen og sige til ham, jeg har brug for hans hjælp! Øj, mand. Kvinder? Hold kæft, hvor er det hjælpeløse, mand. Det er da godt, de har staten til at true mænd med vold, så de kan få fat i deres ressourcer. Ikke?
Og når de har fået fat i deres ressourcer og lokket dem til at bo sammen med sig og har fået børn, så har de da også staten til at tvinge dem væk fra børnene igen og få ødelagt familien. Det er sgu da godt, at de har staten til at hjælpe sig. Fordi de kan da ikke klare sig selv, det er helt sikkert. Det er da helt udelukket. Så det bliver kønssyn for alle de møder og enlige kvinder og enlige møder rundt omkring, når staten engang går til grunden i sin gældsbyrde. At se dem ligge og rådne i rendestenen rundt omkring, fordi der er ikke nogen, der gider at hjælpe dem, fordi de har jo ikke bestilt andet at snylte på mænd hele deres liv. Jeg synes ikke, det er skræmmende. Jeg synes, det er latterligt. Jeg har så lidt til overs for kvinder efterhånden. Der er ikke nogen kvinder, der har hverken moral eller pli eller samvittighed eller medfølelse, og det er lige meget hvad, mand. De er nogle fucking narcissistiske egoister, hele banden. Det eneste, de tænker på, det er sig selv.